slå mig ihjel, fordi jeg tower divede. Det kunne han ikke. Nej. Han forsøgte ellers. Han forsøgte ihærdigt. Og nu får vores... Ej, det går jo næsten godt den her gang. Gør det? Ja, vi har slået 9 ihjel, og vi har 3 døde, og jeg tror, du er en af dem, der har været død. Ja, den der har været død mindst gange af dem. Jeg kunne være død 1 gang. Mens den anden har været død 2 gange. Ikke den, der har været død mindst gange, altså jeg er den, der har været død mindst gange, er jeg ret sikker på. Ja, men dem, der har været døde. Ham den anden, han har været død 2 gange. Så tager jeg et tower, så kan jeg komme og ødelægge til et par andre lanes. Smart ting. Jeg angriber ham nu. Shaco kommer. Skal jeg komme op og hjælpe? Okay. Nej. Han prøvede på et eller andet, og så fandt han ud af, at jeg slår ham ihjel, hvis han prøvede på det. Nu kommer deres tank, der i level 6. Så blev Olaf bange for mig. Så er Olaf nede på lav liv, men jeg turde ikke at angribe ham, når han gemmer sig ved turret. Nå, hvor er han usportslig. Ja, han kommer og tager mine kills. Næh, Jeg ramte ham! han Yes! teleporterede tilbage. Og det var mere luck, end det var noget som helst andet, at jeg nåede Nå, at der er få en, ham. der teleporterer sig ind. Nå, Olaf han kom nu med fuld liv for at nakke mig igen. Eller for at forsøge på det. Jeg har fået fed buff. Den er komplet ubrugelig for mig, men jeg har fået den. Det bedste, når jeg har fået en ubrugelig buff. Han vil gerne have noget hjælp til Dragon. Okay, I skal op og hjælpe jeg ham. kommer og hjælper ham. Jeg vil også hjælpe ham. Og så giver han et gratis tower i top. Hvad laver han? Så må jeg gå op og ødelægge dem, der er der. De er level 7, jeg er level 11. Ja, dø nu. Nej, lad være med at heal ham, han skal dø. Og så er Olaf oppe ved vores turret, så nu dør Olaf. Jeg kan godt lide, lyden kommer, og der er bare ingen kill dernede fra. Han dør nu! Jamen, han brugte så en eller anden fancy magi, så for at komme ud af mit angreb. Hans ulti. Au. Karasus, lad være med det der. Den gør sådan lidt halvund. Ouch. Gå væk, Olaf. Okay, nu har jeg et par tusinder i guld. Jeg har 600 guld. Men jeg har så også færdigudviklet boots og stuff. Så kommer jeg ned og redder Nej, jer. han er min. Og så slår du ham ikke engang ihjel. Det er fancy making. Jeg er ikke bare dygtig. Men det var på grund af, at jeg troede, at du var Wukong. Så blev jeg selvfølgelig sur over, at du kom. Og så vil jeg have mit kill. Og så kommer ham der... Triple KS! Og så kommer ham der bare KS'er alle sammen. Wee, triple KS! Jeg kan godt lide, at du bare er glad ved det. I er glad, jeg er fedt. Lige så ondt som den der økse gør. Lige så meget HP regainer jeg. Jeg suger på fra. Kan du ult ham? Nej, jeg har brugt mit ult på en anden. Så kom væk derfra. Hvorfor dog det? Fordi de er for mange, og du har ikke lyst til at dø. Hvordan kan du allerede være level 13? Det er fordi jeg er farmed.
Og fordi jeg slår ting ihjel. Det har jeg også gjort, synes jeg. Jeg har 108 minion kills. Du har 46. Ja, det har jeg ikke været så god til. Plus jeg har 5 hero kills og 3 assists. Det har jeg heller ikke været så god til at få. Det er nok derfor. Au, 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 au. Det er sådan cirka nu vi kommer væk, så. Lov mig, du ikke dør. Jeres tower er stadig ude. Fint. Jeg dør ikke. Du dør, hvis de ganker op på dig, gør du ikke? Nope. Så får jeg et quarter kill. I hvert fald hvis de gør det under tower. Ho! How did you do that? Jeg ramte ikke noget sammen, det er lidt træls. Au, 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 au. Og så går vi lige i pool for ikke at blive ramt af den. Hey, der er en med lavt liv område. Der. Åh, du fik ham. Hvad står TSS for? Psst. They feed you. Så er det bare fedt. Det har intet at gøre med skills forresten. Det er bare fedt. Det er det faktisk. Efterhånden der er det bare et spørgsmål om, at jeg er for fedt. Ja. Au. Jeg kan ikke lide at kæmpe mod Olaf. Nu skal du op og hjælpe din katterpege for ven. Og det er cirka det, at Olaf begyndte at synes, det var træls, han bare gerne ville hjem. Det var dengang jeg kom og mobbede ham. Og nu føler jeg det er træls. Og nu bliver du legendary. Det er ikke engang den rigtige, jeg slog ihjel. Gå væk. Det var nok. Jeg kan ikke engang heale dig. Jeg har lige brugt mit heal. Det er lige meget. What? Okay, der er færre. Undskyld. Hvorfor render jeg rundt hernede med så lidt i liv? Det er fuldstændig tåbeligt. Kom og hjælp med Karsus. Har du holdt? Ja, men jeg har ikke mana til det. Fang ham. Fang ham, når du kan. Nu har jeg chancen for at kunne fange ham. Nej, lad være. For sent. Jeg havde lige brugt det dengang, så jeg skulle lade være. Sådan gear. Så vil jeg have mig sådan en der sjov ting. Nej, jeg vil have mig noget lifesteal. Så bliver jeg rigtig sjov at lege med. Nu håber jeg ikke, han har holdt. Nå.
Vi vandt. Vandt vi? Ja, det er surrender. Jeg vil gerne have lov til at spille det her spil fuldstændig igennem. Ja. Det ville du gerne. Nej, det men det fik jeg du ikke lov til. Er de ikke bogen imod os? Ja. Ja, de er træls mennesker. Men jeg synes, det er sjovt. Jeg kan godt lide at være fedt. Det skal man altid være. Nå, men i hvert fald, det her, det var så vores lille spil LOL på dansk. Jeg håber, at I har følt jer lige så underholdt, som jeg har været. Ja, jeg synes, det var sjovt. Hvad med dig, Lane? Det var så hyggeligt. Jeg glæder mig til at se, hvad du har dykket rundt og lavet, mens jeg har carried hard derude i Bridge. Ja, det gør du vel. Jeg vil meget gerne se, hvad det er, du har foretaget dig i mellemtiden. Det kunne blive så godt. Ja, det kunne det jo. Så Nå, anyway. Fra min side, mange tak for, at I har givet at følge med. Tak for... Ja. Ha' en fortsat dag. Hej hej. Bye.